Jeg så hende første gang, da jeg fik job som flaskedreng i Spar. Når det var mandag eller onsdag eller fredag, så var hun altid på den ene bane, der lå ud til cykelskuret. Er det okay? Ja. Faldt over en sten. Ja, jeg kommer nu. Vi ses. Er du klar over, unge mand, at du kommer for sent ind igen? Hvad vil du derind? Tror du, man kan drive en sparebutik på den her måde? Næste gang du kommer for sent, så er du fyret. Skynd dig så at komme i gang. Undskyld. Maden er snart færdig. Mor, Ja. jeg tænkte på, om jeg måske kunne begynde til badminton. Til badminton? Badminton. Det kan du ikke mene. Jamen, du har da aldrig gået til noget før. Nej, men jeg tænkte bare, det kunne være sjovt. Badminton. Det er en bødsport. Så er det bare. Ja, fanden, det er for noget åndssvagt mærkeligt noget at sidde og sige. Jamen altså, badminton, jeg har sgu aldrig hørt noget lignende. Så det er en bøssesport. Hej. Hej, hvordan melder jeg mig ind i klubben? Meld sig ind i klubben. Vi har desværre ikke flere pladser. Nå, okay. Min træner er forsinket, så hvis du vil komme med og spille, så... Klart. Det er du ikke så god til. Jeg kan godt. Okay. Sådan der. Klar til at spille? Ja, selvfølgelig. Nå, men jeg må nok hellere se på videre. Vi ses. For sent igen. Det mindste du kan gøre, det er, at der er ring. Er du klar over, hvor let jeg kan finde en flaskedreng? Jeg kan finde en lige så let som at klø mig i røven. Så find en anden!
Hvad skal du ikke på arbejde i dag? Ikke i dag. Mor? Ja. Må jeg få penge til at blive klippet?